tidens løb har der i islam været mange forskellige sekter, hvis indbyrdes forskellighed mere har været på det politiske plan end på det religiøse. Den store strid har drejet sig om valget af kalif. I dag er de to vigtigste sekter, Sunni og Shia. Mange regner med, at mere end 90% af alle muslimer er sunni-muslimer, og disse regnes for de ortodokse muslimer. Sunni-muslimerne har navn efter Sunnah, Muhammeds sædvane. De higer efter at efterligne profetens levevis, er loyale over for det islamiske samfund og værner om islamiske traditioner. Selvom der har udviklet sig 4 forskellige retninger i sunni-islamisk ret, med hver sine regler for gode levevis, er der i teologisk forstand ikke den store forskel. I den islamiske verden har politiske uenigheder ofte haft form af religiøs konflikt. Det tidligste eksempel på dette var 30 år efter Muhammeds død. Det islamiske samfund havnede i en borgerkrig, som blev grundlaget for islams opdeling i 3 retninger. En vigtig grund til denne første borgerkrig var, at nogle oprørere i Irak og Egypten modsatte sig den tredje kalif og hans guvernører. Efter at kalifen var blevet dræbt, brød krigen ud i fuldt omfang mellem de forskellige grupper, der kæmpede om magt. Krigen endte med, at der blev skabt en ny dynasti af kalifer, der regerede i Damaskus. 4 grupper brød med hovedstrømning blandt muslimer i denne periode. 2 af dem med trosgrundlag, som ligner det vi kender fra sunnier. En af dem krævede, at Santatmændene, som havde dræbt den tredje kalif, den øverste leder i kalifat, som er særlig islamisk politisk religiøs organisationsform. Da det arabiske ord kalifa, da kalif betyder efterfølger eller stedfortræder, betyder udtrykket, altså ordet efterfølger efter Guds udsendte, skulle henrettes, og de blev kaldt shia, partisianerne fra Uthman. Den anden gruppe mente, at genoprettelsen af ro og orden var vigtigere. Der blev kaldt shia af Ali. 2 andre grupper dukkede op som følger af konflikten. Khawarij-gruppen mente, at begge partisangrupper var vantro, mens Rawafid, som var mere ekstreme partisaner, helt afskrev de tidligere kalifer. I islam der har de 5 søjler eller ritualer. Den første søjle det er trosbekendelsen. Så har de også bønnen eller tidebønnen, hvor den skal gøres 5 gange dagligt med bederetning mod Mekka. Og ifølge traditionen skal bønnen afholdes i moské med andre, fordi det er mere til Guds velbehag. De har også fasten, og i den 9. måned i den islamske kalender er ramadanen. I den måned der skal de voksne muslimer faste fra solopgang til solnedgang. Og fasten den omfatter både mad og drikke. De har også almissen, hvor de rettroende muslimer har pligt til at give almisser til de fattige og dem i nød, for at leve op til deres sociale ansvar. Så har de valgfarten, eller pilgrimsrejsen, hvor alle muslimer, der økonomisk har mulighed, de skal så til en pilgrimsfærd til Mekka. De har også nogle spiseregler. De må for eksempel ikke spise svinekød, eller kød, der ikke er slagtet efter halalslagtning. De må ikke spise animalske ingredienser, for eksempel olie og margariner. Eller alkohol og rusmidler må de heller ikke tage eller indtage. Og det er det samme som jøderne. Kristendommen er en nådesreligion. Hvis du i dit hjerte tror, og med din mund bekender, at Jesus er Herre, så er du frelst. Det betyder, at hvis vi tror på, at Jesus døde for vores skyld, og hvis vi åbent omtaler Jesus som Herre i vores liv, så kan vi komme i himlen. Ja. Islam er hovedsageligt en tro- og lovreligion med de 5 søjler som omdrejningspunkt. Du skal altså tro på, at Gud er en, og at profet Muhammed er budbringeren. Så er du muslim.